Det er Krille og Tobi her, og vi vil gerne spille lidt Uber Minecraft, og det er ikke den Tobi, det plejer at være. Serveren hedder så uberminecraft.com, og vi skal ind i Uber Minecraft 2. En portal, og det her er, hvad den står ved siden af. En rød portal og en blå portal, og så går vi ind i den. Jeg hopper så ind i den. Det er det, der er dumt ved ham. Som I kan se her, der har været... I kan ikke se det, men der har været en admin her og smadret det hele. Og det var så klædt ud som en blæksprutte. Og her var Christian og Silas' hus før, inde i nat. Før, hej. Men en admin kom og smadrede det. Nu vil vi vise jer Call of Duty Minecraft. Og den hedder så 1. mc-war.com. Og nu går vi ind på den. Ja, det er sådan noget, der kommer på den her computer. Som I kan se, så har I et indre øje og 2 bøger. I skal højreklikke på musen på med indre øje, så trykker I højreklik på chesten med det, og så højreklik på det her. Det her det er en hurtigskydende, en shotgun, en sniper og en håndpistol. Man har en håndpistol i starten, så den vil jeg råde jer ikke til at tage. Så jeg tager en shotgun. Ja, og så venter vi på, det er tiden til banen går i gang. Ja. Og der er så 69. Og I må undskylde støjen bag YouTube. Det er fordi min mor og far er hjemme, og jeg har sagt til dem, at de skal holde kæft. Så Christian, hvor er du hen? Jeg går over til tårnet, op i tårnet. Det er et højt tårn. Og det er vores yndlingssted. Ja, inden banen går i gang. Og Christian er så en chokolademand, og jeg er en agent. Tobias er en agent. Altså, og chokoladepæner. Ja, og Christian, han hedder Krille 149, og jeg hedder 1, 2, 3, 4, 5, Tobias 6, 7, 8, 9, 0. Ja, der var ikke andre navne, så jeg blev nødt til at tage det. Se, og der er en sø, ja, og der er nogen, der kommer op på taget, og der er nogen, der kan flyve, som jeg ikke ved hvorfor. Det er fordi, de er admins. Ja, nede i den sø, nogle gange er der sådan en hemmelig spionhule. Men det er ikke... Se, der er en, der går ned i den nu, faktisk. Nej, jeg tror ikke, det er jo det se, godt her. Når der er 10 sekunder tilbage, så siger den sådan en her lyd. Tik. Tak. Big. Det siger den ind til... Der så står 1, og om 2, 1, vi er inde. Og vi er på vej ind. Og det her, det er så den hvad? Det er den gode udgave. Jeg bruger lige en shotgun. Er vi sammen, Christian? Ja, vi er sammen. Og det er så mod røde. Jeg ved ikke, om man... Det er kun i nogle baner, man bliver til en zombie. Jeg ved ikke, om det er den her. Enderpearl. Og frø. Ja, og de der, de kommer op på en mærkelig måde. Jeg går bare videre. Som I kan se der, jeg er level 2, og kredit, det får man for hver gang man dræber en. Tror jeg. Jeg er ikke sikker, men... Det er det, vi regner med. Og så kommer der på et tidspunkt, hvor der står, hvor mange gange man er død. Der står... Død. Ja, død. Og der står faktisk her, med dem, man så har dræbt. Ja. Og det er så zombies, den her bane. Er det? Ja, det er zombies. Er du zombie, da? Nå. Jeg skyder nogle zombier. Jeg har dræbt en. Og killstrike, jeg har dræbt en med killstrike. Har du snebold? Hvad? Jeg kan kaste en snebold efter. Ja, jeg skød en snebold. Og jeg er så blevet til en zombie. For det røde hold. Man bliver til en zombie for det modsatte hold, man er på. Jeg er på det blå, og det er han også, og han er blevet til nu. Zombie, fordi det er så døde. For de røde hold. Så... Jeg prøver bare at lade være med at dø. Man har også en håndpistol, som jeg sagde. Så den vil jeg råde jer ikke til. Og det har han så sagt en gang, men det er rigtig dumt at tage håndpistol. Hvis du er level 10, så er det et meget, meget godt våben. Og som I kan se, døde jeg der. Eller jeg ved ikke hvad. Og se, nu er jeg ikke en zombie, eller hvad? Jo, du er en zombie.
Vi begge to blev zombies. Ja, så man en zombie. Man skal bare vente lidt. Man kan stadig hoppe og alt muligt. Men... Man kan stadig slå, men man Og jeg røg ud. Fordi vi så er blevet zombie, og alle zombierne går sådan cirka ud, og så kommer der nogle nye, når jeg er zombier. Ja, så vi venter heroppe igen. Yes. Jeg vælger lige mit våben. Også. Så den her gang tager jeg den her. Ja. Det kan godt være, at den ikke kan skyde hurtigt, men det er en hurtig skydende. Og som I kan se her, det der koster penge. Ja, den der i hvert fald 50. Ja. Og den her, den koster... 50 kroner. Jeg ved ikke, hvordan man gør. Og den her, der koster nok... Jeg tror, den koster... Vi ved ikke, hvordan man får kredit. Jeg tror, at man skal dræbe nogen i en bane. Kredit. Jeg har dræbt 2 i den her bane. Jeg har dræbt 1, og jeg har 1 kredit. Og jeg er død 9 gange, åbenbart. 9 gange.